Okay, det er lige Sip her. Jeg vil lige sige, inden den her video går i gang, at grunden til, at der er så meget sne og is i videoen, det er fordi den her video, den er optaget for lang tid siden. Det har bare taget lidt tid at redigere videoen. Men det betyder ikke, at videoen ikke er god, fordi det er den. Den er rigtig god. Så se den til slutningen. Yes. Hvad så YouTube? Og i dag, så skal vi ned og bade ned ved tangkrogene. Eller Sebastian skal, men først, så skal vi lige ind og have en crazy træning. Skål! Det her, det er Bastian. Lille Elsa. Ja. Kør dit fucking selv, mand. Jeg kunne godt have fået flere reps. Det siger fordi jeg har så meget det siger de alle sammen. Det første popcorn, jeg smider. Jeg går altså 0,5. Ej, det er en rødgrød. Nej, det elsker jeg. Så ryger pumpcover nummer 2. Det sidste popcorn er smidt. Næste gang, så tager han trøjen af. These youngins. Det synes jeg var sygt godt, at du havde det her. Det fordi jeg så længe. Er det lugtet bedre? Det fordi jeg havde det der noget. Kom så højt. Hvad så siger du? Skal du se? Ja, tak, Sim. Kom her, Sim. Big dog. Ej, kan du ikke? Nej, det... Nej, du fejl. Hvorfor blev du ikke ved? Det er godt. Åbner foran. Den er god. Lidt klar. Hvor meget ud af 10? Så 6 ud af 10. Alright. Nu er vi altså kommet ud til stranden. Ja. Men det bliver lidt svært at finde en måde at komme ud i vandet, fordi det er altså meget frossent. Halvt smeltet. Og der er meget is her. Eller sne her. Skal jeg tage op et kort dig? Det er der ikke. Råb højere. Prøv at se, Sip. Der er et sweet spot lige der, Sip. Men det er ikke så dybt. Det var ikke for sjov. Sip, du skal gøre det nu. Det bliver kun koldere at stå her. Du skal gå i det. Deroppe fra. Ja. Havde du troet, der var en stige ned? Sip, kom tilbage og så smid bukserne. Hvor vil du have, jeg skal smide bukserne så meget på? Hvor
du sgu ikke vil have det. Jeg tror bare ikke, man skal tænke så over det. Nej, man Så gør farligt er det sgu da ikke. Hvor farligt kan det være? Jeg hørte en eller anden, jeg så en lille video over i den by, over i Rusland, hvor der er koldest, den koldeste by lige nu, eller sådan noget. Der var der en, der gik ud for et bare tør. Efter 2 minutter, så skulle han skære alle hans dej. Okay, så jeg tager trøjen af, og så løber jeg derud, og så tager jeg mine sko af, og så hopper jeg i. Yes. Men det er jo ikke dybt overhovedet derude. Det er jo det ikke er. Så jeg skal bare ligge mig ned, og så kommer vi igen. Du har den, Sip. Oh my god. Fuck, en stor dreng. Det er faktisk ikke engang slemt. Ja, løb inden det bliver slemt. Eller broccoli head. Ikke fald nu, Sip. Du skal vælge, at du gå derud. Ej, jeg er bange for at træde i noget vand her. Ja. Test lige. Jamen, man kommer jo igennem. Gør man det, har vi lige til at finde ud af. Okay, men hvordan fuck skal jeg gøre det? Gør det. Jeg er jo nødt til okay. Så jeg løber bare ud, og så hvis jeg ikke kan komme igennem isen, så er der ikke noget at gøre. Så hakker du igennem hop på det. Kom så, Sif, gør det nu. Det er koldt at stå her, Sif. Døb dig i det. Døb dig, Sif. Døb dig. Sæt dig ned i det. Sæt dig. Hovedet under. Hovedet under. Hovedet under, Sif. Kom ind, kom ind. Håndklæde. Fuck, tak. Fuck, din fod, Gunn. Din fod går rent, Gunn. Dejligt. Din fod går rent. Jeg var selv. Jakob. Okay, nu er vi altså lige været hjemme ved Johan hurtigt. Yes. Og der er gået lidt tid. Som vi har lige 2 timer eller sådan noget. Ja, vi har lige optaget en anden video, som også kommer snart. Men jeg har det sgu meget fint. Jeg har fået varmen igen. Fik nogle det var gode ikke uldstrømper på. Ja, det var simpelthen så hyggeligt. Men jeg har det sgu fint igen, så Fik det var frostbid eller noget? Nej. Det tror jeg i hvert fald ikke. Men ja. Skal vi lave outroen? Vi vil gerne sige tak fordi I så med. Håber den var hyggeligt. Håber at det var spændende at se Sebastian isbade i Tangkrogen. Så må vi finde noget goofy at lave næste gang. Og så må I huske at like og subscribe, hvis I kunne lide videoen og gerne vil se flere. Ja. Ses. Peace out.